Den her video, det er fra den dag, hvor jeg var ude hos Nordsø Records for at presse de 20 håndlavede mosaikvinyler, som jeg nu har sat 15 stykker til salg af. Og I kan se, det her det er stykker af kasserede vinyler i de farver, som jeg gerne vil have i mosaikken, selvfølgelig inspireret af coveret. Og I kan se, at vi står faktisk sammen og laver dem i hånden, og hver eneste vinyl er forskellig. Og her skærer Johan den, hvad skal man sige, dej, eller den vinylmasse over, den er sådan semi-gennemsigtig. Og så han har skåret den over, fordi vi gerne vil lægge de her stykker, mosaikstykker, ind i midten af vinylen. Og så lægger han den anden halvdel på, sådan vinylkagen, kan man sige. Så kommer den ind i ovnen, og nu ligger der godt nok en sort vinyl på, for jeg havde ikke lige film af de farvede. Men ind kommer det, og så ligesom tv-køkkenet, så er jeg snydt lidt, så I ikke kan sidde og stirre på ovnen for længe. Så kommer vinylen ud, og så skærer han den overskydende vinylmasse af. Altså, så det er virkelig et stykke håndlavet arbejde. Og her kommer så, det er så en almindelig sort vinyl, der kommer ud. Og så kan I se, det er faktisk min vinyl. Og der er lige en mere af de helt særlige. Og der har jeg som sagt 15 stykker til salg inde på min hjemmeside. Og der er også 150 stykker af den sorte, nummereret og med signatur på.